mængde, der gør en forskel. Der er sådan noget med en mængde. Den kan komme ned på 0,1% eller sådan noget. Og så kan vi ikke gøre mere. Altså den der, det skal vi, det giver altså så mange rystelser i den. Nu er den selvfølgelig den anden side. Så er det for meget.